Jeg glæder mig i denne tid. Tænker Matthew falder hid og did. Og så ved man, at sandheden kommer. Matthew Burnett, du havde en enestående chance i Kolding for at slutte dig til mig. For at slutte dig til sandheden. Men du vælger at lade dig tillokke af Tank. Djævlen selv. Manden går klædt i sort og i rødt. Men du er blind, Matthew. Og har du valgt min vej, så kunne du se lige igennem det. Mørk. Du har valgt at blive en del af det mørke, der prøver at slukke det lys. Maja Meritus forsøger at tænde det fjernede lys. Vi kan ikke besejre mørket. Så lad os tænde lys. Lad os sammen tænde lys.